styrer, i stedet for at man står der og laver sådan en masse justeringer med overkroppen og så resten. Der gør vi alle tre ting på en gang, siger, at man, at der er en... Jeg ved ikke, hvad det er. Det er så let, at man har rykket Thank you.